Pas på med at røre sig. Godmorgen. Det er frifredag. Min sidste frifredag nogensinde. Nej, det ved jeg ikke. Men på mandag går vi i gang med mit schema, hvor jeg fri hver evig eneste dag klokken 12. Nok på der om torsdagen, hvor vi har stuemøde og afdelingsmøde og sådan noget. Men ellers er jeg fri klokken 12. Yes, det bliver det, der så jeg har brug for. Men i dag skal vi prøve noget, og jeg ved ikke, om det kan lykkes, men jeg håber det. Vi skal have lavet huller i ørner. Så hun siger, at hun vil nu. Vi satser. Hey piger, hvor er det, vi skal hen i dag? Det er nemlig rigtigt, vi skal have huller i ørerne. Ja, det, men det ser lidt sådan kæk. Eller det siger ikke noget, men det er ligesom, hvis jeg kan du huske, jeg lige prøvede det lige ud. Jeg gjorde sådan her på dit øre. Nu. Skal jeg også prøve på dig? Lige sige nu. Og så fingrene væk. Sådan der føles det bare lige et lille nu. Og så kan man måske lige mærke, ja, man kan, så gør det lige sådan der, så det lige stinger lidt. Men ved du, hvad er det, vi har gjort? Vi har taget, du har jo fået et gavekort til legekæden, ikke? Mm. Som din betaling. Ikke også, Haley? Kan du mærke det? Kig lige her. Så vi tager det der gavekort med, er det ikke rigtigt? Yeah. Og så kan vi gå ind i legetøjsbutikken og se efter noget. Skal vi det? Ja, vi kan købe noget. Ja. Så nu må vi se. Jeg har lige taget mit kamera med hen, at vi ved at gå med Coco her. Og jeg skal også have det med, fordi at, jeg er begyndt her i mandags nu det er at tage et fotografkursus. Jeg vil helt vildt gerne lære at blive en... Er det ikke rigtigt? Jeg vil gerne lære at tage gode billeder. Og jeg. Også dig, ja. Fordi så min drøm faktisk er, at jeg måske kan leve af det. Så vi lige kan sætte mit pædagogjob på standby. Se. Det er lige herinde, vi skal hen ved siden af chokoladebutikken. Så er det nu, Pia. Så vi prøver at slippe på Haley stol, så du ikke skubber til den. Du kan holde på min hånd, hvis du vil. Så siger mor lige. Pas på med at røre, sorry. Du er rigtig dygtig. Flot, Haley. Ej, hvor er du sej! Man kan godt mærke det. Man kan godt mærke det. Prøv at kigge ind på de der fine smykker. Man kan godt mærke det. Det der, det gør ikke mindre ondt, fordi du gør. Prøv at sidde helt stille. Prøv at se dig, Haley. Ej, hvor er det flot. Hvor er du sej. Du har fået en blomster. Nå, du får lige en krammer, Zoe. Haley, hvad har du lige fået? Må jeg se? Ej, og Zoe, tror du lige gør det? Prøv at kigge på mig. Nej, du sagde lige alligevel. Ikke alligevel, vel? Det havde jeg også lidt regnet med. Men måske du vil lige om lidt? Vi ved det ikke. Prøv at se, Haley kan ikke engang mærke det længere. Det går ikke engang ondt mere, sorry. Haley, du er simpelthen for cool. Nu skal vi ind og kigge i butikken. Du er ved at finde, hvad du skal have. Anna. Og Elsa. Og Elsa, ja. Olaf. Olaf. Ej, Olaf. Han er sød, hva'? Du er ved at finde noget, du gerne vil have. Prøv lige at se de der smukke øreringe. Er du glad for, at du fik glad for, eller Jørne? Ja. Åh, godt. Se her, mor. Nå, se lige denne her. Nå. Den er sød. Kan vi se det her? Er det det, du helst vil have? Se på. En på? Hvad regner du bare? Nå, vi er kommet hjem. Vi har siddet middagslur. Og Haley, hvad er der sket i dag med dig? Jeg har fået ørering. Må vi se?
Og hvad for nogle valgte du? De med blomster, men jeg kan ikke se det, fordi den klemter så meget. Så jeg kan ikke se. Kan du se det selv der? Jeg kan kun se det lyserøde, men jeg kan ikke se den der farve på bladene. Au. Undskyld. Hvad er der lige? Du lader med fidgets. De er simpelthen lige se dig. Prøv at komme herind. Prøv at se, vi skal lige håret ud af dem. Og prøv at se, det er fordi du hiver lige. Kan du lige give slip? De er så smukke. Gjorde det ondt, Hale? Nu skal du være helt ærlig. Hvad synes du, gjorde det ondt? Jeg synes, det gjorde ondt, indtil det stoppede. Godt svar. Jeg tror, at du synes, det gjorde lidt mere... Du blev lidt forskrækket, tror jeg, du sagde. Er det ikke det? Jo. Ja. Det niver sådan lidt. Gjorde det ikke det sådan? Jo. Jeg skal lige gøre det over for sådan her. Det gør sådan... Du blev ked af det, og det gjorde ikke noget. Men mor, må man godt grave, mens man har fået... Det må man gerne. Men nu er du i de seje pigers klub. Kan du ikke huske, hun sagde det? Hvad? Nu sagde hun, nu er du i de seje pigers klub. Mm? Og så fik du lov til at vælge en gave. Du havde et gavekort. Du har valgt en indjørning i Bamse. Ja, og så havde jeg valgt en telefon og et ur. Ja, en telefon. Nej, ikke en telefon, et ur. Telefon og nøgler. Har du været i legetøjsbutikken, ikke? Og så har jeg også valgt sådan nogle mærkelige vandbolde. Mm. Det var ikke helt nok vandbolde, men... Men nu har Haley simpelthen fået huller i ørerne. Det var så smuk. Ikke? Jamen, tak fordi I smed på den her. Haley får huller i ørerne. Zoe, hun... vil ikke. Og ved du hvad? Det havde jeg også forventet. Og Zoe, er det ikke rigtigt, Zoe? Du bestemmer selv? Ja. Det er helt ordentligt. Så tak fordi I smed. Husk lige at give et like. Abonner også lige på kanalen. Vi ses næste gang. Hej hej. Peace.